Velkommen til Tabu TV. I dag er vi taget ud i Tabu-studiet, hvor Rune Rask han vil lave en mixing session live. Jeg taber ikke værdi, Rolex-stil. Drømmer om et langt liv. Sidder i en provins og måler penge, stangstiv. Har ingenting at lave. Frygter for et kort liv. Mig og mine venner er i offensiv. Slaver i systemet. Prøver at komme videre som et kollektiv. Ryger lidt for at kunne blive hængende. Prøver at være som en mand. Drømmer om en strand. Mens det hele er på randen. Og alt det går op i flammer. Kan ikke slippe for mine tanker. Prøver at være som en mand. Som min mor hun har skabt mig. Jeg er der for min rigtige ven. Jeg bliver der for mine rigtige venner. Hvis du ikke står der når mit liv ender, så er du ikke en af mine rigtige venner. Håber du var der for dine rigtige venner. Men det er sjovt som de sind vender. Vender ryggen til alle dem du kender. Åbenbart ikke en af de rigtige venner. Min ven, min ven, min ven. Sjovt som du ændrer dig. Og straks vil du væk og far. Så nu står du derop, helt flot. Har jeg fingre af dem, som der var der for dig. Og du vil så gerne væk herfra. Afventer de modspil. Gadesælgeren, der smiler imod vind. Forventer ikke, du sælger ud af de gode skin. Trammecenter, der håber på solskin. Det er så klar, klar. Du har ikke en skid på far. Og forventer tider, der slanker sig gennem. For går bare. For homie, en ære er slut. Bære er flyttet over. De panser det brudt ned. Djævlig smilet det vinder. Sender universelle strøm tilbage så det ender. Genkender ikke længere de mennesker der havde din ryg. Det må plage et stykke hen ad vejen. Ulykken først regn. Målet det gennem hullet når pulsene banker. Og ingen længere med på lejen. Det er fulgen til mellemgulvet. To slags mennesker, dem jeg elsker. Dem der er forsvundet. I en syg strøm af selvhed og storhed. Elektriske tanker. Lukker dit lort ned. Klar, klar. Du har ikke en skid på mig. Ah. Vi sejler videre, for der er det slut. Tidligere end snart. Jeg er der for min rigtige venner. Jeg bliver der for min rigtige venner. Hvis du ikke står der, når mit liv ender, så er du ikke en af mine rigtige venner. Håber du var der for dine rigtige venner. Men det er sjovt, som de sind vender. Vender ryggen til alle dem, du kender. Åbenbart ikke en af de rigtige. Hej derude. Er der kommet nogen til? Ja, der er 800. Oh, hold da kæft. Ja, vi brager derude af, okay, og hjerterne strømmer ind til dig. Nå, men jeg havde lovet, at jeg ville mixe lidt. Så tænker jeg måske, skal jeg starte med at forklare, det her det er en mixerpult. Den, jeg bruger til at mixe med. Jeg kan starte hernede. Her der har jeg min trommer liggende. Her har jeg nogle melodier liggende, nogle akkorder, nogle violiner og lidt moog og en funky flute. Og heroppe der har vi Emil, han ligger altid her på kanal 25. Nej, det er godt sted. Ja, vi ligger lige her. Lige. Kæmpe kanal. Og Andreas ligger altid her, okay. 26'eren her. Okay. Så har vi nogle kor, nogle flere kor, nogle dobs og nogle flere dobs. Og hernede, der har vi en masse effektmaskiner. Lidt space-agtige maskiner, noget delay og noget rumklang og nogle booster, som sådan kompressor, hvor jeg kan sende ting til. Noget, hvor jeg kan booste toppen på sådan en dejlig måde og noget til trommerne, som er der og her i hver sin ende af en eller anden åndssvær årsag. Og mange af de effektmaskiner, som der ligger her, de sidder i de her racks herovre, og kan jeg prøve at vise her. Oh. Måske lige tænde den her. Det er meget vigtigt. Turbussen. Det var nogle af de der space-maskiner, jeg snakkede om før, der er her. Her har vi noget rumklang, og noget delay her, og noget delay, og noget mere ting og sager. Noget, der lyder sjovt. Kompressor her til vokaler. Går det for hurtigt? Gør det ikke. Kompressor til vokaler. Flere kompressor til vokaler. Flere kompressor.
lidt ekstra kompressor dernede. Ja, det er derfor, vi lyder så godt. Ja, det er kompressor. Så har vi flere kompressor, og så nogle ekstra kompressor, og så nogle flere kompressor her. Og her der, det er det, vi bygger sangene med. Det er ligesom musikken herover. Men det er ikke det, vi skal lave i dag. I dag skal vi mixe. Ikke med musik i dag. Og hvad er det, du skal mixe? Nå ja, men det var den sang, vi startede med at høre. Ja. Min ven. Jeg tænkte, det var måske meget godt her i tiden med, du ved, min ven. og jeg tænker lidt, jeg hørte ligesom det her, jeg havde taget mixet op fra, det er jo et par måneder gammelt, det mix, nu har jeg ligesom prøvet at tage det op igen og lige få det til at være derhen af, hvor det cirka lød. Men jeg tænker på bare at skrue alt ned, og så bare starte fra bunden af. Så lidt med tålmodighed derude. Det skal lige siges, det er ikke en digital pult, så hvis man skruer ned for alle knapperne, så er de der. De kommer ikke op igen automatisk. Nej, men hun er fra 83 her, så der er ikke noget computer. Så starter vi fra bunden af. Er det ikke rimelig altså nøjeagtigt, når man gør det der, og så skal du så er der jo nulstillet. Ja, jeg kan godt lide det. Jeg synes, det er meget fedt. Lad os prøve. Der er en, der spørger her, hvor mange knapper der er. Ved du egentlig, hvor mange knapper der er her? Nej, jeg har sgu ikke talt dem. Der er mange. Men jeg vil da gøre forsøget en dag, så keder mig rigtig meget. Så nu starter vi simpelthen det nummer der, helt fra bunden. Sådan her mixer man. Kan I høre noget derude? Okay. Starter med at lyde sådan der. Det er ligesom sådan, jeg får den ind fra computerbåndoptageren herovre. Og så kan jeg jo godt lide at kompresse den rimelig hårdt. Det vil så foregå ved, at jeg sender den fra den her kanal ud i noget maskineriet herover og kommer tilbage på nogle af de kanaler herover. Så det vil så sådan der. Så er jeg allerede lidt mere power på. Så det du siger, det er stortrummen, som du skruer op for nu, den ryger igennem de kanaler herover, ja, for at få en bedre lyd? Ja, du kan se, den kører igennem den her hernede. Og en NTP-kompressor, ja, som står over. Så den får lidt mere power? Ja, som om, at den lige får sådan lidt mere attack. Ja. Ligesom hvis man skyder rigtig hårdt til en fodbold. Jeg har også EQ'et lidt på den. Vi kan se. Kan I høre det? Det vil jeg godt fjerne. Jeg plejer nogle gange at skrue op for det, som jeg godt vil have væk, og så fjerner det. Det her, det synes jeg lyder helvedes til. Så det skal væk. Det bliver sådan mere mushy. Der er nogen, der spørger, om der er nogle knapper, du aldrig har brugt. Det er et meget godt spørgsmål. Ja. Den her. Red light. Den har jeg ikke brugt endnu. Men jeg har købt lampen. Den skal jeg kunne styre, og den står heroppe. I kan lige se. Ah. Så kan man, det er sådan en knap, hvor man trykker ned for at sige, hey, jeg vil ikke forstyrres. Det er meget flot alter, du har deroppe. Ja. Så der er altså en knap hernede, ja, som ikke er funktionel endnu. Men, den er ikke funktionel endnu. Men den kommer til det. Den kommer til det. Lad os køre videre. Ja. Giv mig lige 2 minutter med trommerne, så vi får noget rytme ind her.
Okay, der har vi en hi-hat. Jeg synes, den er lidt kedelig. Så jeg tænker, jeg vil sende den til sådan lidt space-agtig effekt. Ikke, sådan, ikke rumklang, men sådan faser. Kan I høre det? Det kan være, at vi lige skal skylde folk at sige, at vi selvfølgelig optager alt det her med rigtig, rigtig god lyd og lægger det ud efterfølgende. Ja, det bliver nemmere at høre, hvis man tager den på tuben i morgen på et eller andet tidspunkt. Så vi redigerer det hele? Ja, jeg forklarer nu, og så kan man høre det med høretelefoner i morgen. For dem, der virkelig vil gå i dybden. Ja. Der har vi nogle shakere. Jeg synes, de var lidt spidse, så jeg vil godt lave dem sådan lidt mere, det skal være sådan lidt mere mellemtoneagtige. Sådan der. Man kan høre den gamle sang, vi har lavet shakeren, efter vi har lavet beatet. Man kan høre beatet fra høretelefonerne køre ind i. Bare loopet og loopet og loopet og loopet. Og så har jeg lavet sådan en sidechain-funktion her, hvor jeg sender stortrummen til kompressoren, som jeg har insertet her på pulten på shakeren, sådan så at shakeren dykker lidt, når stortrummen slår ind. Der er en, der spørger her. Hvor lang tid det cirka tager at lave sådan et beat fra bunden? Det er jo et meget stort spørgsmål. Ja, det er jo... Det kommer jo an på, om vi jo, det er jo mig og Jonas og Andreas og Emil, der ligesom sidder og laver tingene sammen herude. Og det kommer ligesom an på, hvordan vi rammer den. Altså om Liverpool har vundet og sådan nogle ting der. Om vi ligesom kommer rigtig i gang. Ja. Så vi har masser af dårlige forsøg på at lave sange og beats. Og så nogle gange, så rammer man den lige røven. Så det er meget forskelligt, hvor lang tid. Ja, det er meget forskelligt. Men man kan sige, at du sidder og snørkler meget med det her, sådan, når sangen er færdig. Altså ja, i sin demoform. Så går du i gang med det her. Så det er sådan lidt det sidste fase. Ja, det plejer kun at være mig, der gider at bruge tid på det her. Ja. Når vi laver sangene, så er der lidt mere festlig stemning. Ja. Lad os komme videre. Hvis man er lidt nørdet, så kan man godt høre, at stortrummen dokker shakerne nu. Jeg kan prøve at overgøre det, hvis det er. Jeg må se, hvad det er, jeg snakker om. Du kan også filme her. Kan du se det? Så jeg sender dem jo ind her. Og det er ligesom, det fortæller, hvor meget der forsvinder. Hvis jeg så sætter thresholden op. Og så forsvinder der meget, ja. Ja, det gider jeg ikke. Jeg skal bare lige have en lille smule, hvor vi får god plads. Sådan der. Sådan der. Det ser meget godt ud. Så har vi en bas her. Det
det kan jeg jo faktisk lige afsløre her, at det er faktisk bare sådan en rigtig kedelig bas over for det her Roland keyboard. Men hvis man lige leger lidt med det, så kan man godt få det til at lyde fedt. Jeg synes jo, den skulle være sådan lidt mere distortet. Så vi satte den her kompressor på, der sidder herovre. Der var også en, der spurgte før, hvad er en kompressor? Jamen, en kompressor, det er noget, som ligesom tager noget og maser det sammen. Altså, det bliver maser noget sammen. Det er det korte svar. Og det er du jo garant for, at give korte svar. Ja. Jamen, det er bare med at spørge. Ja. Men der er jo sandsynligt mange spørgsmål, men jeg vil helst heller ikke afbryde dig for meget. Nej. Jamen, du fyrer den af. Ja. Med spørgsmål. Jeg har sendt bassen ind igennem den her. Ja. Den kan man ligesom bestemme, hvor hurtigt den skal være. Jo hurtigere, at den falder tilbage, jo mere distorter den. Jeg synes, det er lige rigeligt, det der. Se der, nu er det rigtig meget. Jeg skruer lige op for dem, der er derude, så de kan høre det. Ja, ja, vi står lidt langt væk nu fra højtalerne. Jeg vil sætte den lidt ned her, ikke? Så lige sådan der. Ja, men lad os gå tilbage til bullen igen. Ja. Men hvorfor vil jeg distorte bassen? Hvorfor vil jeg ikke bare lade bassen være bassen? Grunden til, at jeg distorter den, det er for, at hvis man distorter den sådan lidt op i toppen, så kan man mixe den lidt lavere, men øret fanger stadig, at den er der. Så man får frigivet noget energi, som man kan proppe andre ting ind i, så du kan få mere powerful mix, men ikke synes, at bassen mangler. Ja, det er sådan lidt som at flyve en helikopter. Men nu den er på i hvert fald. Yderligere kan jeg booste. Jeg booster heller aldrig bund i bass. Jeg booster altid top. Altså det er diskant og mellemtone, jeg booster. Det har jeg også til mig at gøre nu her. Der er en, der spørger, om du er selvlært. Ja, det kan man vel godt sige. Jeg søgte ind på sådan en lydlinje på, rytmekunst, men jeg tror, det hed noget andet dengang. Jeg tror, det var før rytmekunst. Det hed nok et eller andet klassisk-agtigt eller andet. Men jeg kunne ikke komme ind. Så måtte jeg jo købe en lille mixerpult selv og købe nogle ting selv. Bare gå i gang. Så det var ligesom, det var starten på det. Og så har du haft nogle mentorer undervejs? Eller har jeg søger altid at tale med dygtige folk. Mm. Hvis man kan lære noget af nogen, så synes jeg, det er fedt. Nu skal vi lære noget af dig. Ja, ja. Jeg kan lige snakke om den her kompressor her, faktisk. Fordi jeg sender alt, hvad jeg mixer her. Jeg sender ind i sådan en kompressor, der sidder her. Du kan se, prøv at filme den her. Nu kan se den. Det er ligesom den her puls, DNA, det ligger rimelig meget her. Det er ligesom det hjertet på pulten, det der får det til at svinge. Prøv at blive ved med at filme her. Nu tager den af. Det er lidt kedeligt, ikke? Der sker et eller andet. Jeg synes, at trommer og bas, det hænger meget godt sammen nu til at starte med. Det handler også om at komme sådan lidt hurtigt i gang. Lige få skubbet nogle fader. Ja. Så har vi den her funk-gitar. Meget utraditionel Rune Rask ting. Ja, det er Jonas, der spiller funk-gitar her. Ja, det er det. Ja, lige funk, det plejer ikke at være min stærke side, men jeg synes, det fungerer her.
Altså, den har jeg faktisk valgt at sende til den ene side. Det kan I også bedre høre i morgen på min høretelefon på YouTube. Men så sender jeg den så samtidig til en af de her effektmaskiner herovre. Fasermaskinen der, den som siger... Så er det som om, at den kommer lidt tilbage over i venstre side igen, og ligesom bliver sådan lidt... Nå, hvad har vi mere? Mere guitar, melodi. Der har jeg faktisk ikke gjort noget andet end bare skrue op. Det lød bare fedt. Der er nogen, der spørger om gitaren er hvad hedder det, optaget direkte ind i pulten, eller er den kommet igennem nogle forstærker? Vi har faktisk brugt det her, jeg kom her og kigge. Det er gitaren, vi snakker om nu? Ja. Usikker, muligvis har vi... Enten har vi brugt sådan en kæmper forstærker. Ellers... Hvad sker der her? Så har jeg nok... så har vi nok brugt sådan en her. Og sådan en... sådan en plug-in. Jeg synes, de er meget fede. Altså, de der plug-ins, de lyder tit bedre end jakkemik, end guitar forstærker op. Det skal man være sådan lidt glad for at gøre. Jeg kan prøve at spille funkgitaren uden... Jeg er sådan helt nøgen der. Ja, det er bare indspillet. Det er bare sjovt. Så igen. Der er noget faser på her. Jeg er så glad for faser. Den på, kan se der. Og så synes jeg, den var lige toppet nok, så vi hører bare en masse bund af. Så har vi nogle olietønder, som faktisk... Jeg kan også lige se herovre igen. Ligger her. De kommer også over fra vores betroede Roland keyboard herovre. Ja. Men så for at gøre det sådan lidt mere interessant, så har Jonas sunget la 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 henover i samme melodi. Ja. Igennem en eller anden fjedermaskine. Vi går tilbage til bassen igen her. Der sker faktisk noget fedt her. Nu går vi over til en P-bass lige pludselig. Og det er sådan der. Den går fra herfra, undskyld. Til anden del af omkvædet her.
Der har vi nemlig nogle stryger med. Se, dem sender jeg også til nogle faser, sådan, så det bliver sådan lidt mere skørt at høre på. Hvis jeg skruer for det, kan jeg høre det. Og så noget klang. Det er bare sådan en emulering af en plate på med en decay time på 1,8 sekund. Jeg synes, det var passende. Du får tage alting af. Hvad er ham her? Og når du siger, det er delay time, Rune. Ja. Så er det fordi, at hvis man stopper dem, så ringer det ud ja, i 1,8. Udringningstiden. Ja. På 1,8 sekund. Ja. Så det er sådan en slags eko, kan man kalde det. Ja, det er ligesom hvis du går igennem en tunnel. Ja. Så hvor langt skal tunnelen være, kan man sige. Ja. Men vi har faktisk også gjort noget med den herovre, da vi producerede det. Så kommer jeg her og kigge. Proppe sådan nogle på, som lige står og skruer pitchen sådan lidt op og ned, sådan 5 cent sådan ud af tuning hele tiden, så det ikke bliver så korrekt. Jeg tænker, hvis man har sådan en større orkester, som sidder og spiller, så vil der nok være nogle af dem, som ikke spillede helt rigtigt. Så kan man ligesom gå ind og... Og det er den her? Ja, altså, det er, den, de kan se det her. Den her, den gør det meget langsomt, ikke? Et og ud af stemning. Ej, ja, det er det her over. En af de der to. Så har jeg den her også, som har sådan noget, hvor den også i fucker det lidt op. Det er meget flot. Og så skruer det helt op. Det er som en gammel film. Man skal bare have en lille smule af det, så vi skruer lidt ned igen her. Så det er sådan lidt sort-hvid krøngel, kan man sige? Ja, det kan man sige. Ja, sådan lidt. Og så igen. Fjern noget mellemtone der, hvor I skal lidt mere jeres vokaler, ikke? Så støvende ikke fylder det hele. Det er så der plads til mig og Andreas. Ja, så der plads til jer. Det kan jeg godt lide. Gør plads. Men det skal bare være der, ikke for højt. Så har vi den her mugagtige ting. Det er faktisk en termin, hvor man står med sådan... men det er jo egentlig herovre, men i virkeligheden vil det være sådan en... Hvor der står, stikker sådan en stang op her, og en stang her. Og så kan man stikke hånden ind i den og stå og spille sådan et russisk instrument. Sådan lidt X-Files-agtigt. Der er faktisk noget, jeg havde glemt, da vi lavede trommerne her. Jeg kan lige prøve på det her. Sådan der. Ja, sådan der. Der er en, der hedder Slaskefar, der spørger, om du paner til sidst. Paner hvad? Nu er det, du bare paner du til sidst. Altså lift right. Mm. Du lift right, ja. Nogle ting. Ja. Altså, jeg vil se, prøv at kigge herover. Jeg har altid stor tromme i midten og lille tromme i midten, og ikke altid har jeg den i midten, men jeg kan meget godt lide at have ting i midten, sådan noget som stor tromme og lille trommer og bas og lead vokaler og sådan noget, der ligesom bare skal fungere. Ja. Det kan jeg godt lide at have i midten. Og så alt, hvad man har
akkorder og sådan noget der, det må godt ligge udsiderne. Så ligesom, det er der eller der. Jeg er ikke så meget til sådan noget ind imellem noget. Så det bliver moset lidt ud ved hver sin side? Noget af det. Ja. Igen, nu snakker jeg om noget, som I ikke kommer til at kunne høre der, men man vil kunne høre i morgen, hvis man spiller det på sit anlæg, når vi får lagt den gode version op. Men jeg har sådan en subwoofer ting, jeg sender store trommer til. Jeg kan ikke engang høre på dem her. Det er måske lige til den hisse side, men jeg plejer at lægge sådan en lille smule ned under sådan, så... når vi er ude at spille koncerter, at det siger bang ned i bunden. Det her går lige. Så du tænker også lidt på, når vi er ude at spille live, altså når du sidder og mixer, hvordan beatet fungerer live? Ja, det er klart. Ja. Altså, vi spiller en del koncerter, det er ligesom, det er der, hvor jeg hører vores musik mest, når vi er ude at spille. Ja. Så der vil jeg jo godt have, at jeg kan mærke det i fødderne. Jeg håber også, I kan. Sendte jeg egentlig bassen til det? Jeg havde glemt. Ja, den kører også til. Jeg vil så mute de andre ting her. Nu er den væk. Der skal ikke så meget på. Bare en lille smule. Det kan være, vi skal sætte noget vokal på. Drømmer om et langt liv, sidder i en provins og måler penge, stangstiv, og ingenting at lave, frygter for et kort liv. Mange det er ligesom, det er det, vi har indspillet. Helt rent. I systemet. Vi ser herovre på... videre som et kollektiv, ryger lidt, fuck blive hængende. Herovre har vi vokalerne liggende. Drømmer om en strand. Det er Emils værse her. Hvis det hele er på randen. Det er bare ren indspilning, ikke nogen plugins, ikke noget fis. Det skal bare, det skal rappes rigtigt. Så kan jeg jo begynde at lære lejligt med det herover. Så når vi indspiller, så altså på min stemme, er der ingenting på? Nej, der er en mikrofon og en preamp, og så er det bare direkte ind i computeren. Og heller ikke nogen plugins på. Og så kan jeg lægge nogle plugins, altså... insert ting på kompressor og EQ på det her over, ikke? Så det smider du på bagefter, når du har indspillet det. Ja, ja. Emils vokal. Drømmer om et langt liv. Sidder i en provins og måler penge, stangstiv. Og ingenting at lave. Frygter for et kort liv. Mig og mine venner er i offensiv. Slaver i systemet. Prøver at komme videre som et kollektiv. Ryger lidt. Fuck at blive hængende. Prøver at være som en mand. Indsøger en kompressor på Emil her. Og det er... Det er den her... Tube-tech. Skru lige lidt op, så I kan høre det. Som min mor, hun har skabt mig. Jeg taber ikke værdi. Rolex-stil. Drømmer om et langt liv. Det var meget, den skyder af der, ikke? Bum. Ingenting at lave. Frygter for et kort liv. Mig og mine venner er i offensiv. Slaver i systemet. Der er også en kompressor på ham her. Kollektiv. Er vi på? Ja, okay. Se her. Prøv at være som en mand. Drømmer om en strand. Det er meget lidt, der sker, men det tager lige de der S'er der i toppen. Bare lige en lille smule. Kan ikke slippe for mine tanker. Prøv at være som en mand. Og så havde jeg... min mor, hun har skabt mig. Jeg taber ikke værdi. Og har jeg yderligere en booster, en API-kompressor, som ligger herovre, som jeg så sender til... Den derovre, den hedder insertet på selve signalet, men jeg sender også til nogen ud af, som så kommer ind, som samler sig, så der kommer flere kompressorer oven i hinanden.
og samler så ind i mixet til sidst. Og det er dem, der er hernede. Drømmer om en strand, mens det hele er på randen. Sådan der. Det går op i flammen. Sådan der. Kan ikke slippe fra mine tanker. I sim her. Prøv at være som en mand. Som min mor, hun har skabt mig. Jeg taber ikke værdi. Rolex-stil. Drømmer om et langt liv. Sidder i en provins og måler penge. Stangstiv. Og ingenting at lave. Frygter for et kort liv. Mig og mine venner er i offensiv. Slaver i systemet. Prøv at komme videre som et kollektiv. Så har vi en EQ her. For at kunne blive hængende. Som en mand. Så vi kan... Drømmer om en mand. Booste lidt på nogle forskellige frekvenser i forhold til din stemme, sådan, så vi får det til at passe ind i tracket. Den lyder meget godt, når man bare lytter på den sådan. Prøv at være som en mand. Det er meget fint. Men i forhold til musikken vil den måske drukne lidt. Jeg taber ikke værdi. Rolex stil. Drømmer om et langt liv. Jeg kan godt lide at booste. Jeg kan godt lide at booste ind i kompressorerne, sådan, så når du booster lidt, så kompressorerne ligesom skyder det ned, som du booster, men du får stadigvæk sådan en følelsen af noget dybde, hvis det, du vil prøve at booste. Det vil jeg prøve nu. Lidt for at kunne blive hængende. Prøv at være som en mand. Drømmer om en strand. Mens det hele er på randen. Og alt det går op i flammer. Så meget skal vi ikke bruge. Kan ikke slippe for mine tanker. Bare en lille smule. Prøv at være som en mand. Som min mor, hun har skabt mig. Jeg taber ikke værdi. Rolex stil. Drømmer om et langt liv. Sidder i en provins og måler penge, stangstiv. Og den vil jeg også godt sende til nogle fasere og noget lidt af hvert. Det her. Slaver i systemet. Prøv at komme videre som et kollektiv. Ryger lidt for at kunne blive hængende. Prøv at være som en mand. Drømmer om en strand. Mens det hele er på randen. Og alt det går. Altså, det er derfor, vores plade lyder, som om vi har lavet den på en anden planet. Det er i virkeligheden the secret ingredient. Jeg gjorde ikke noget. Drømmer om et langt liv. Sidder i en provins og måler penge. Du giver godt ud af posen, synes jeg. Frygt også, at der var mening med det. Mig og mine venner er i offensiv. Slaver i systemet. Prøv at komme videre som et kollektiv. Ryger lidt for at kunne blive hængende. Prøv at være som en mand. Drømmer om en strand. Mens det hele er på randen. Og alt det går op i flammer. Kan ikke slippe for mine tanker. Lad os prøve at tage Andreas' vers. Ud af de gode skin. Trammecenter, der håber på solskin. Det står klar. Klar. Du har ikke en skid på, far. Og forventet tider, der slanger sig gennem. For bare... For homie, en ære er slut. Igen, sender jeg til de booster, som jeg også sendte Emil til, så vi ligesom får boostet vokalerne op. Bag så det ender, genkender ikke længere de mennesker, der havde din ryg. Det må plage et stykke. Og sætter en kompressor på, ja. Gennem hullet, når pulsene banker, og ingen længere med på lejen. Det fulgte til mellemgulvet, to slags mennesker, dem jeg elsker, dem der er forsvundet. I en syg strøm af selvhed og storhed, elektriske tanker, lukker dit lort ned. Klart. Du har ikke en skid på mig. Vi sejler videre, for der er det slut. Tidligere end snart. Og venter det modspil. Gadesælgeren, der smiler imod vind. Forventer ikke, du sælger ud af de gode skin. Trammecenter, der håber på solskin. Du har ikke en skid på far. For går bare. For homie, en ære er slut. Bær er flyttet over, de panser det brudt ned. Djævlig smilet, det vinder. Sender universelle strøm tilbage, så det ender. Genkender ikke længere de mennesker, der havde din ryg. Det må plage et stykke hen ad vejen. Ulykken først regn. Målet det gennem hullet, når pulsene banker. Og ingen længere med på lejen. Det fulgte til mellemgulvet, to slags mennesker. Dem jeg elsker, dem der er forsvundet. I en syg strøm af selvhed og storhed. Elektriske tanker, lukker dit lort ned. Du har ikke tidligere end snart. Og venter dit modspil. Gadesælger, der smiler imod vind. Forventer ikke, du sælger ud af de gode skin. Trammecenter. Klar. Må jeg lige spørge om noget? Ja. Der er en, der spørger, om det er det samme udstyr, vi har lavet Kinky Fetter på. Det synes jeg er et meget interessant spørgsmål. Nej, det er det ikke.
Der havde vi slet ikke, altså der havde slet ikke råd til sådan nogle ting her. Så det blev lavet på en Kingi Fetter blev lavet på en sådan en Apple G3 eller sådan en. Ja. Sådan en sølvfarvet plastik, en helt old school computer. Ja, det var dengang, man brugte noget gennemsigtig plastik til at lave computer af, sådan, så man kunne se lidt halvt igennem noget, og det kan være, det kommer tilbage. Det var før, de var lavet ud af metal, så var sådan nogle plastikkasser. Og mikrofonen, det var en, jeg tror, det var en rød NT, et eller andet. En mikrofon til 1800 kroner dengang, tror jeg. Og så havde vi sådan en preamp, en billig en også, jeg havde købt for. Men det lød meget fedt. Vil du så kunne mixe Kingi Fetter på den her? Ja, det kunne man godt. Altså, man kunne godt trække filerne frem igen og mixe om på det. Jeg er bare sådan lidt jeg er sådan lidt modstander af det. Ja. Altså, nu gør jeg det så igen her, men det bliver ikke den, der bliver udgivet. Men jeg synes, at sangene skal have lov til at være, som de var. Og ikke pille for meget ved det. Så kan man hele tiden gå tilbage og gøre alt muligt om, og gøre det bedre og gøre det dårligt. Og så er du ikke den store fan af de der remaster-ting? Der nej, jeg synes ikke, det er fedt. Jeg synes bare, det er et billede af tiden, man var i. Så. Og det her, det er så et remake af tiden, der var for... For nu. Ja, for nu. Ja, det var mit ærlige svar på det. Du har ikke en skid. Jeg går lige delay på dobs. Du har ikke. Jeg slukker for den, kan I høre det. Faktisk jeg laver en ret fed ting. Jeg får delayet tilbage her over på den her kanal her. Det her, det er sensene, man kan sende fra, sende dem herover fra. Jeg tager så returnet. Altså hvor delayen kommer tilbage og sender den til en rumklang. Så når først ekkoet kommer tilbage, så sender det bagefter til en rumklang, så det den forsvinder, men lige bliver en lille smule større til allersidst. Man kan måske høre det, hvis jeg skruer op. Det er virkelig det er meget nørdet, men man kan høre det med museørerne. Klar. Du har. Giver det mening? Så er der sådan en lille tale af noget klang, som kun kommer, når delayen har sendt til klangen. Klar. Du har ikke en skid på far. Og forventet tider, der slår. Klar. Lad os få første halvdel af omkvædet til at falde på plads. Jeg er der for min rigtig venner. Jeg bliver der for min rigtig venner. Hvis du ikke står der med mit liv. Den har brug for nogle venner, den her vokal, ikke? En af mine rigtige venner. Håbede du var der for dine rigtige venner. Men har brug for Andreas. Ja. Ryggen til alle dem du kender. Åbenbart ikke en af de rigtige venner. Jeg er der for mine rigtige venner. Jeg bliver der for mine rigtige venner. Ja, den har vi stoppet et par gange der. Og så som kompet dem sammen til left-right signal herovre. Sådan, så jeg ikke skal bruge, jeg ved ikke hvor mange kanaler på det. Det er spild af plads. Det er som den parkeringsplads det her. Og bilerne skal parkeres. Det skal parkeres ordentligt, så det har jeg ligesom forsøgt at gøre her. Det er koret her til Emils lead. Så Emil han har første del af omkvædet sådan lidt sammen med Andreas, og Andreas han overtager ligesom anden del af omkvædet, men med hjælp fra Emil. Så ligesom der er en, der er i fokus i hver del af omkvædet. Sådan husker jeg det i hvert fald. Så du ikke en af mine rigtige venner. Håbede du var der for dine rigtige venner. Det er sjovt, som vi sind vender. Vender ryggen til alle dem, du kender. Åbenbart ikke en af de rigtige venner. Jeg er der for mine rigtige venner. Jeg bliver der for mine rigtige venner. Hvis du ikke står der, når mit liv ender, så er du ikke en af mine rigtige venner. Håbede du var der for dine rigtige venner. Men det er sjovt, som vi sind vender. Vender ryggen til alle dem, du kender. Åbenbart ikke en af de rigtige venner. Jeg er der for mine rigtige venner. Jeg bliver der for mine rigtige venner. Hvis du ikke står der, når mit liv ender, så er du ikke en af mine rigtige venner. Håber du var der for dine rigtige venner. Min ven, min ven, min ven.
dig, og straks vil du væk herfra. Og du vil så gerne væk herfra. Min ven, min ven, min ven, sjov som du ændrer dig, og straks vil du væk herfra. Så nu står du derop, helt flot, præger fingre af dem, som der var der for dig. Og du vil så gerne væk herfra. Min ven, min ven, min ven, sjov som du ændrer dig, og straks vil du væk herfra. Så nu står du derop, helt flot, præger fingre af dem. Der kommer et andet meget interessant spørgsmål, synes jeg. Ja. Der er en, der spørger, om det er EQ eller komp først. Altid EQ først. Altid EQ først. Synes jeg. Med mindre, at det er en mastering, så kan jeg godt have rigtig mange forskellige kæder efter hinanden i alle mulige forskellige rækkefølger. Men jeg synes, når man mixer, så kan jeg godt lide at ramme EQ'en først. Sådan så forestil dig, du har en eller anden lyd, som du godt vil komprimere, og du har ikke brug for bunden i den, så er det jo åndssvagt, at bunden går ind og påvirker kompressoren rigtig meget, når du alligevel ikke har brug for den. Så den kan man jo starte med at skære af. Så har du fået noget headroom der. Headroom. Min ven, min ven, min ven, sjov som du ændrer dig, og straks vil du væk herfra. Så nu står altså, det er også sådan, layoutet er på de fleste channel strips, hvad hedder det, inde i computeren, hvis du har computerprogram. Det plejer altså at være EQ først, kompressor bagefter. Layoutet plejer at være sådan, layoutet og sådan her. Så det er der jo nogen, der har tænkt over for mange år siden, at det var det, der var det fede. Ligesom hvis du... Altså, når ting står klokken 12, så plejer det at være fedt. Hvis ikke det lyder fedt, når det står klokken 12... Sådan noget lort. Synes jeg. Min ven, min ven, min ven. Åh ja. Der er faktisk en sjov side note her. Jonas synger kor på Andreas' omkvæd her. Vi prøver at høre dem solo. Hvis jeg må. Min ven, min ven, min ven. Sjovt, så du ændrer dig. Og straks så du væk herfra. Altså, det er mega fedt. Så nu står du derop, helt flot. Jeg er lige på at skrue mig op her, når vi kommer til stykket igen. Og du vil så gerne væk herfra. Min ven, min ven, min ven. Sjovt, så du ændrer dig. Og straks så du væk herfra. Men det skal bare være nede. Så nu står du derop, helt flot. Præger fingre af dem, som der var der for dig. Og du vil så gerne væk herfra. Så nu står du derop, helt flot. Præger fingre af dem, som der var der for dig. Den synes jeg er rigtig fed. Jeg elsker den her.
fanden du sidder og lytter til nu? Ja, jeg prøvede lige sådan at få sådan lige finde ud af, hvordan balancen var. Jeg har ikke kun fulgt med i mixet, også sådan prøvet at koncentrere mig om at sige noget interessant. Jeg plejer at være helt alene, når jeg laver det her, så jeg skal lige prøve at vende mig til at gøre to ting på en gang. Det er klart. Og så kommer jeg med et spørgsmål. Ja. Det er, hvordan fløjten er indspillet. Igen, vores betroede Roland keyboard, som Jonas er flittig betjener af. Vi får altså virkelig det her keyboard her. Det er bare det fedeste keyboard. Altså det lyder bare så godt. Og der er så mange gode lyde i det. Det er meget sådan go to. Og faktisk har vi prima nok det. Der kommer rigtig mange lyde fra det her pladen. Interessant. Ja. Ja, det gør det. Der var en, der spurgte om dig og Jonas, når I laver beat sammen, om rollerne er altid defineret, altså hvem der laver hvad? Nej, nogle gange så kommer vi hjemmefra med noget, hver især. I nyere tid laver vi meget ting sammen herude, og især også med Andreas og Emil også er herude, sådan, så vi ligesom får en vibe op og kører sammen. Det er Jonas, der er mest dygtig til at spille melodier og akkorder og sådan noget der. Jeg er mere glad for sample og trommemaskine herovre. Men det kan sagtens være, at Jonas, der sidder og slår på trommemaskinen, og mig, der og kommer herover med en eller anden lille mærkelig melodi. Altså. Ja. Så det er ikke sådan 100% fastlagt, og man sidder på sin stol og du ved, passer sin egen bæks. Jeg synes, vi flyver meget godt rundt. Altså. Og Andreas og Emil kommer også med input til, hey, kunne det ikke være fedt, hvis vi er et eller andet, og så videre, så videre. Så det er mere sådan et kreativt fællesskab, hvor processen kan være lang eller kort, eller så videre. Og så sparker du den i mål herovre på den her? Ja, det her, det er jo det aller sidste. Det er det sidste, der skal ske. Altså, jeg sidder ikke og mixer på en demo, altså, medmindre vi bliver enige om, at det er fedt. Lige med undtagen af Gonzo, som vi jo næsten lavede på en nat. Der tog vi rigtig mange beslutninger den nat, det blev lavet. Det var kun Andreas og Svers, som kom nogle dage senere, eller en uge senere, eller hvad det nu var. Ja. Sådan husker jeg det i hvert fald. Det er jo bare været et år siden, ikke? Det er det snart. Den berømte påskefrokost. Det kunne være, at jeg skulle spille sangen fra toppen af. Er du kommet igennem alle de forskellige elementer nu? Ja, i hvert fald de ting, jeg har skrevet ned. Den lyder nok ikke 100%, som den gør på pladen. Det var mixet for nogle måneder siden. Det her, det er dagens ret, ikke? Så vi kan prøve at spille den igennem, og så kan vi høre den sammen, og så kan folk sige, om de synes, der mangler salt eller peber i. Ja, det kunne være meget sjovt. Det er selvfølgelig lidt svært at høre nu her med den her, men det kunne være meget sjovt at spørge om noget, så. Ja, ja. Nu lytter vi til nummeret, og så kører vi spørgsmål. Jeg taber ikke værdi, Rolex stil. Drømmer om et langt liv. Sidder i en provins og måler penge. Stangstiv og ingenting at lave. Frygter for et kort liv. Mig og mine venner er i offensiv. Slaver i systemet. Prøver at komme videre som et kollektiv. Ryger lidt for at kunne blive hængende. Prøver at være som en mand. Jeg har hele sangen liggende på den fader her, som sender op til den kompressor her. Den her er altså sat i 0, så alt, jeg kan styre alle faderne her med den ene fader her. En VSA-fader, det her. Når vi så når til omkvædet, så kan det godt være, at jeg lige gør sådan her. Lige tager den derfra, lige tager den lidt op, og så anden del af omkvædet, lige tager den lidt længere op, og så når vi kommer til anden vers, så tager den ned igen. Ligesom om, så omkvædet kommer, så bliver det lidt højere. Så bliver det vildere. Det var også et udgående. Der.
Jeg taber ikke værdi, Rolex stil. Drømmer om et langt liv. Sidder i en provins og måler penge, stangstiv. Og ingenting at lave. Frygter for et kort liv. Mig og mine venner er i offensiv. Slaver i systemet. Prøver at komme videre som et kollektiv. Ryger lidt for at kunne blive hængende. Prøver at være som en mand. Drømmer om en strand. Mens det hele er på randen. Og alt det går op i flammer. Kan ikke slippe for mine tanker. Prøver at være som en mand. Som min mor hun har skabt mig. Jeg er der for min rigtige venner. Jeg bliver der for min rigtige venner. Hvis du ikke står der når mit liv ender, så er du ikke en af mine rigtige venner. Håber du var der for din rigtige venner. Men det er sjovt som de sind vender. Vender ryggen til alle dem du kender. Åbenbart ikke en af de rigtige venner. Så nu står du derop, helt flot. Mig og fingre af dem, som der var der for dig. Og du vil så gerne væk herfra. Og venter de modspil. Gadesælgeren, der smiler imod vind. Forventer ikke, du sælger ud af de gode skin. Trammecenter, der håber på solskin. Så klar, klar. Du har ikke en skid på far. Og forventer tider, der slanger sig gennem. For går bare. For homie, en ære er slut. Bæret er flyttet over. De panser det brudt ned. Djævlig smilet det vinder. Og sender universelle strøm tilbage så det ender. Genkender ikke længere de mennesker der havde din ryg. Det må plage et stykke hen ad vejen. Ulykken først regn. Målet det gennem hullet når pulsen er banker. Og ingen længere med på lejen. Det er fulgen til mellemgulvet. To slags mennesker, dem jeg elsker. Dem der er forsvundet. I en syg strøm af selvhed og storhed. Elektriske tanker lukker dit lort ned. Du har ikke en skid på mig. Vi sejler videre, for der er det slut. Tidligere end snart. Jeg er der for min rigtige venner. Jeg bliver der for min rigtige venner. Hvis du ikke står der, når mit liv ender, så er du ikke en af mine rigtige venner. Håber du var der for din rigtige venner. Men det er sjovt, som de sind vender. Vender ryggen til alle dem, du kender. Åbenbart ikke en af de rigtige venner. Så nu står du derop, helt flot. Mig og fingre af dem, som der var der for dig. Og du vil så gerne væk herfra. Sådan noget. Sådan der, tilbage ved den. Det lyder da pissegodt. Ja! Det var det. Er der noget... er der nogen tilbage? Ja, ja. Åh, Gud. Vi har hele corona-Danmark med på linjen. Det er faktisk næsten så meget, jeg kan nå at læse spørgsmål. Men I må gerne fyre den af nu med nogle spørgsmål, hvis I har lyst. Det går stærkt. Altså, hvilken dag bruger du, og har du altid brugt den samme? Det er i hvert fald en interface, jeg bruger på computeren til at optage med. Det vidste jeg ikke engang. Digital Audio Workstation. Ja. Tror jeg. Da jeg startede ud, der brugte jeg noget, der hed Cubase. Jeg havde sådan nogle rack-sampler og så sådan en Cubase-program, hvor man ligesom kunne styre det med hinanden. På et tidspunkt kom Cubase, så kunne man så proppe audio ind i computeren,
Før det var det bare, så havde man sådan nogle bokse, ligesom dem der, hvor ligesom kunne optage tingene, men så kunne det til at, det hele til ligesom at synke op med hinanden. Men jeg tror, det var i 2001, fik jeg en computer, som man kunne simpelthen optage lyd ind i. Det var meget vildt på det tidspunkt. Og det var stadig Cubase, og vi brugte Cubase frem til, jeg tror, jeg blev ved med at bruge det frem til 2010. Og så synes der var sådan et eller andet med det, som blev irriterende. Så tænkte jeg, så tager Pro Tools. Og så måtte jeg køre kreditkortet igennem sådan der og købe den der helt store løsning. Så det har jeg brugt, ja, de sidste 10 år har jeg brugt Pro Tools til at optage i. Og nu står jeg sådan lidt sted igen. Jeg ved ikke helt, om jeg gider fortsætte i Pro Tools, eller om jeg skal prøve noget nyt. Spændende. Det vidste jeg ikke engang. Nej. Jeg vil gerne have, at du kommer tilbage til Cubase. Det kunne jeg finde ud af. Ja. Jeg, jamen, jeg blev lidt irriteret på det. Der var, de lavede nogle opgraderinger af det, hvor jeg bare tænkte, nu har jeg altså mistet mig. Og det er der, jeg er ved at være med Pro Tools, og de begynder at lave sådan nogle åndssvage opgraderinger, hvor jeg bliver irriteret. Så stop med det. Men det kan være, der nogen, der har nogle forslag til fede programmer. Så må jeg meget gerne komme med. Ja. En, der spørger om, kan I ikke smide stems ud og lave producer challenge? Det kan godt være. Det kan da godt være, at vi gør det. Nu må vi se. Ja. Strings fra et plug-in eller et indspillet? Hvis vi havde indspillet rigtig stryger, så havde jeg bladret mig med det. Helt vildt. Så det er det ikke. Det er igen, det er simpelthen det der Roland keyboard. Det kan også godt være, måske, hvad hedder de? Har jeg kaldt noget fancy? Jeg har bare kaldt dem for strings. De er højst sandsynlige herfra, og ellers så kunne det være, de er fra den her nede. Jeg har sådan en kork Triton rack her. Det har vi også brugt en del på. Faktisk på Ingeslukket Stars havde vi den her Triton rack her. Så der er også noget kinkefætter der. Ja, der kunne godt være noget for den. Kunne du godt. Den er fed. Altså, jeg siger bare lige nogle af de her gamle ting her. Man kan, og det her keyboard her, man kan altså få det til virkelig ingen penge på den blå vis. Okay. Og det lyder fedt. Det var et godt tip. Ja. Hvis man er træt af de der plugins lyde der, og alle folk, de bruger de samme presets, køb et keyboard. Det virker. Lytter I til andet musik, før I starter med at lave noget nyt? Så skal det være, fordi Andreas sætter et eller andet på ude i køkkenet. hvis vi lytter til noget andet, så er det måske noget køkkenmusik. Jeg ved, der er mange, som ligesom kommer i stemning, eller sådan, nu skal vi lave noget i den her stil, eller... Ja, hvis jeg skal komme med et råd til, med hensyn til det, det er, hvis man tænker, hey, nu vil jeg godt lige lave en sang, som minder lidt om en eller anden sang, så skal man lade være med at høre den, lige inden man går i gang med det. Ja. Ja, det gør jeg i hvert fald, så har jeg ikke lyst til at... Så er det jo kun det, der er sandheden. Så der vil jeg bare lave den, som jeg huskede den. Så tit, hvor jeg tænker, at der er et eller andet, der er fedt, og så prøver jeg at lave det, og så kan jeg slet ikke finde ud af at lave det. Og så bliver det til noget andet. Og så glemmer jeg med tiden, hvad det egentlig var, at jeg prøvede på. Man bliver jo inspireret af alt, hvad man hører. Hvor lang tid tog det at masterere albumet, er der en, der spørger. Og måske skulle du lige også forklare, hvad forskellen på mix og master er. Nå ja, altså forskel på mix og master, den er, når man mixer noget, så er man ligesom her. Det er det, vi har gjort i aften. Ja. Der har du alle sporene ligesom lagt ud, man kan sætte dem sammen, hvordan man synes, og du er salt og peber her, ikke? Mm. Og når man laver en masterering, så har man ligesom lavet mixet. Vi sagde, den vi hørte igennem nu her, det var mixet. Den er optaget ned. Så skal den ligesom mastereres. Når du så har lavet nogle flere sange, så ligesom, så vil du godt have, at de lyder sådan lige højt, og du ved, at det skal hænge godt sammen. Så ligesom, det er en mastering. Få en sang til at tage sig bedre ud på højtaler i forhold til en masse andre sange, som også vil blive spillet på en højtaler. Jeg kan gå ind i noget mastering på et andet tidspunkt. Det kunne måske være meget fedt. Det er også lidt nemmere at vise end at forklare. Ja.
Jeg føler, at det er nemmere at forklare det, når jeg har det foran mig. Jeg kan vise, hey, nu gør jeg sådan, nu gør jeg sådan, nu gør jeg sådan. Ja. Jeg vil godt lave noget mastering session. Vi kan jo lige se, om alt det her fungerede. Det er jo første gang, vi sætter kameraer op og gør det her. Vi må se, om det virker. Så er der en, der spørger, hvem er din yndlingsproducer? Hvem er nogle af dem, du ser op til? Altså lige i øjeblikket, der følger jeg, hvad hedder det, Timberland på Instagram. Jeg kan godt lide hans attitude, jeg kan godt lide hans beat. Jeg synes også, det smitter af på en selv. Han laver et beat om dagen, som han lægger op og viser op. Altså, han viser ikke, hvordan han laver det, men han spiller det, og så kan man se, at han har optur over, han har lavet et beat, og det synes jeg er fedt at se på. Så det kommer an på, hvem jeg dyrker. Lige nu er det ham. Mixer du nogle gange i mono? Ja, tit. Meget tit. Hvad er det gode ved det? Hvorfor gør du det? Altså, hvis man skal gøre det med mix i mono, så skal man skal ikke kun sætte den i mono, du skal også slukke for din højtaler, så du folder mixet ned til et monosignal, og så slukker du for, så du kun har én højtaler kørende, og så mix på den ene højtaler, og ikke i særlig høj volumen. Så det gør det nemmere at sætte dine niveauer i forhold til hinanden, for du sidder ikke med sådan nogle faseforskydninger her, i forhold til, nu har vi de to højtaler hen siden her, så rykker man lidt, så lyder det anderledes. Men hvis du nu folder mixet ned til mono og kun spiller for den ene, så lyder det ret ens, uanset om jeg er her, eller her, eller der, eller hvor fanden jeg er henne. Ja. Så det er en god idé. Producerer du nogensinde for andre kunstnere også? Jeg har lavet for alle mulige igennem de sidste mange år. Men jeg har sådan forsøgt at holde det til suspekt nu her. Tiden går over, man har ikke så meget tid på hånden hele tiden til, at man kan lave noget med alle mulige. Så det er ligesom det, jeg synes, der er det sjoveste. Der er en, der skriver her, han troede, man brugte headset. Nå, men det er til det, vi står og laver nu. Men det kan vi ikke rigtigt. Det er en teknisk forklaring. Det gider jeg ikke komme ind. Har du lavet beat med Albert fra Banal, er der en, der spørger? Ja, vi har lavet nogle beats sammen, men faktisk på Suspektpladen her, der er han med til at lave den der 9 minutter lange sang der. Kroppen og mit ansigt. Der kunne vi ikke helt, vi havde ligesom lavet, den består af tre sange, som er sat sammen. Og de to første, vi var ikke sådan helt tilfredse med det. Så vi bouncede alle partsene ud til sangen og gav dem til ham. Og så begyndte han at sidde og lege med filtre på sangen. Derfor, hvis man hører klaveret i en af sangene, det starter meget sådan her, og så åbner det langsomt op. Det var en af hans ting, for eksempel. Og han sad bare langsomt over op for klaveret. Hvor da vi havde lavet sangen, der havde jeg bare klaveret lige højt fra start til slut. Ja. Så han kom med sådan nogle for ham åbenlyse ting. Og da han så spillede for mig, så var sådan, selvfølgelig skal det være sådan. Ja. Han er god. Og så har han studie lige ved siden af her, hvor vi... Lige hernede. Han er jo ikke rigtig lige nu. Så vi pøv sådan... Det var lige før, vi ikke pøv at sende det med internettet, men det gjorde vi nu alligevel. Men vi kan se, om der kommer nogle flere af. Det er meget sjovt. Hvad er det største hit, du har haft mellem fingrene, som danskerne ikke kender til? Caribou Lou, Tech N9ne. Ja. Det er også Tech N9nes største hit. Ja, hvis man går ind på... Kan jeg måske lige adde? Hvis man går ind og finder Tech N9ne på Spotify, så ligger Caribou Lou som det mest streamede nummer med ham. Og det synes jeg også er meget godt, det her. Det er lidt om nogle nye unge nogen. Hvad synes du om Jens Ole McCoys produktioner? Er det inspirerende at se ungdommens producer? Det var noget, vi sagde. Ja, jeg synes, Jens Ole han er rigtig god. Helt vildt. Han er... Ja. Helt herop. Jamen, jeg elsker det. Jeg elsker at se, at der kommer nye, og man kan blive inspireret af det, og alt det gode. Det synes jeg er fedt. Hvordan undgår du konflikt mellem bas og kicks?
Man finder ligesom ud af, jeg snakker om parkeringsplads-agtigt. Ja, og bas og kick, det er ligesom to lastbiler, som godt vil holde på den samme parkeringsplads. Så man ligesom finder ud af, hvem skal være den dybe, og hvem skal være det lyse. Der er mange måder at gøre det på. Jeg havde den der sub, hvor jeg kan sende dem til nogle gange, så hvis jeg synes, at hvis indspilningen lyder til, at stortrummet for eksempel er lys, men jeg vil godt have, den er dyb, og jeg vil godt bygge plads med dem, så kan jeg sende stortrummen til noget sub harmonizer, og ligesom få den derned også, og så rykke bassen op i stedet for. Så ligesom finde ud af, hvem skal være hvorhenne. De kan ikke begge to være på samme sted. Og hvis de begge to skal være på samme sted, så vil jeg sætte en kompressor på bassen, og så sende stortrummens signal til kompressoren, så kompressoren på bassen er styret af stortrummen, så når stortrummen slår, så kører den bassen ned. Og når stortrummen er færdig med at slå, så kommer bassen op igen. Så bytter de plads i lige det lille stykke. Det findes der rigtig mange tutorials om på internettet. Og vi er faktisk også i gang med at lave lidt en tutorial. Eller vi optager i hvert fald og lægger det ud på YouTube og Instagram. Ja, men der findes mange, der forklarer om det der. Men det vil være... Det er bare, hvis man ikke lige fanger alt det, du siger nu, så kommer vi til at lægge det her ud. Ja, jeg vil lægge det på YouTube. Ja, inde på Tabu TV. Så er der nogen, der spørger om... Jeg lavede mærke til, at I brugte hi-hats, der lød meget trap-inspireret. Mm. Er der noget, I selv lytter til, og hvor finder I inspiration? Altså det meste... Faktisk meget af det musik, jeg hører, det hører jeg faktisk på Instagram. Der kommer så meget musik i min feed hele tiden. Den der, hvor man ligesom bare bliver bombarderet med ting. Altså, der var meget trap, og jeg får mange sådan nogle trap tutorials, som jeg sidder og kigger på, fordi de popper op. Men jeg synes, det var lidt svært at lave de der hi-hats, fordi det var ikke sådan en... Det var ikke det, jeg kom fra. Jeg kom fra sådan noget helt... bare sådan helt firkantet, helt lige. Så man skulle lige sådan have hovedet rundt om det. Så der har jeg også kigget tutorials. Simpelthen. Hvis ikke man kan finde ud af det, så må man jo søge noget information. Ralle Malone, han vil gerne have, at vi starter forfra, for han er først lige joinet. Fedt. Du kommer sgu for sent til, til aftensmaden, du. Jeg tror, man, det har vi haft gennemgang med det. Er der et nummer, som er lavet af andre, som du tænker, at du vil, altså du vil have ønsket, at du har mixet? Er der sådan et nummer, hvor du tænker, det skulle være mixet, det der? Ja. Altså de fleste sange med ABBA. det synes jeg er godt mixet. Også når man tager tiden, det er lavet i med overvejelserne. Det er ret godt lavet. Så er der nogen, der spørger, hvad for en track, du bedst kan lide fra det nye plade, eller hvad er du mest stolt af, er det i virkeligheden? Altså sådan, når du tænker på det musikalske, på beatet? Eller, altså. Jeg vil kigge på listen her. Nå, jamen, vi har faktisk listen inde. Det var arbejdslisten deroppe, der ligesom blev lavet færdig og så videre og så videre. Og det var en endelig plade her. Det ved jeg sgu ikke. Jeg synes, alle sangene har en historie. Og der kan være en sang, som jeg har nogle gode... oplevelser med, som var i studiet, som man ikke nødvendigvis kan høre. Så det kan være svært at sige, hvad sådan... Altså for eksempel, Lykken kommer, hvor Anne Lene, som kommer ind og spiller, det er sådan en rimelig ud-af-kroppen-agtig oplevelse. Det er jeg ret stolt af. Ja. Ja, og så er der mere prestige
Der synes jeg bare, beatet er fedt. Altså. Og det er med alt respekt for Andreas og Emils vers, og Uso og Marwan også. Men det der beat, det er bare fucking fedt, synes jeg. Det er jeg glad for, at vi lavede. Hvor boede SSL'en, før den flyttede ind hos jer? Og vi skal måske lige sige, det er mixerpulten. Ja, det er mixerpulten. Det er helt dumt. Jeg prøver at gøre det virkelig kort. Vi havde ikke studie her. Pulten boede et studie her. Jeg var derhjemme. Vi var flyttet fra Gamle Kongevej til et andet sted. Og jeg så, at pulten var til salg. Jeg tænkte, den køber jeg. Hvor skal den stå? Den skal hjem til mig. Og det fik jeg så lov til at stille den hjem i spisestuen. Og så blev den transporteret væk herfra og med kran og vinduer, der blev hævet ud af bygningen. Og ligesom, den kan jeg lægge op, den video, hvor man ser mixerpulten blive skubbet ind igennem en lejlighed. Ja. Og så lige pludselig får vi tilbudt at have studie herude. Så de der flyttemænd, som har fået den ind med kran, jeg ringer til dem og siger, I skal komme og hente pulten igen. I skal leje en kran igen, og så tage den ud af min lejlighed, og så stille den tilbage, hvor den kom fra. At den vejer altså 500 kilo. Men der var den mindre, end den var nu. Jeg synes, den var for lille, så vi skilte den helt ad og byggede den større. Så det er ligesom det final. Jeg kommer ikke til at tage sådan et projekt på mig nogensinde igen. Aldrig. Altså, man gør det kun én gang. Så du har simpelthen valgt at udbygge pulten. Du synes ikke, den var stor nok? Ja. Så det, du har valgt at udbygge med, det er det her. Ja. Så den er opbygget i sådan nogle buckets her af 8, ikke? Ja. Før der havde den 4 buckets, nu har den... Altså, de der slags buckets, den har... Nu har den 6 buckets. Det er også en bucket, det der også, men... Den blev sådan et stykke større her. Alligevel. Skal jeg se, om der er nogen andre. Bruger du referencetracks, når du mixer? Det er et meget godt spørgsmål. Ja, det gør jeg tit. Men ikke lige den her sang her. Det kan være, hvis jeg er i tvivl om der er en eller anden sang, hvor har jeg proppet for meget bas i, for eksempel. Så sætter jeg en eller anden sang på, hvor jeg ved, der er rigtig meget bas i, men det stadig har været hit. Så kan man høre, har jeg mere bas end den, eller har jeg mindre end den, så har du et eller andet mål op imod. Men det er godt at bruge referencer, men man skal heller ikke bruge det for meget. Jeg synes også bare, nogle gange skal man også bare køre, og bare sige, jeg stoler på mig selv, og vi kører. Jeg kan godt lide beslutninger. Men jeg bouncer det tit ud til min telefon, og så går ud i bilen, og så sidder og hører det på bilanlægget. Det plejer at være meget ærligt. Og der kan vi komme tilbage til det der med at mixe i mono. Hvis du mixer noget i mono, ja. Når du så tager det ud af bilen. Hvis du har fået det fedt, til at lyde fedt i mono, det er ikke fordi bilanlæggende er i mono, men når du mixer det i mono, så translater det tit rigtig godt til alle mulige typer anlæg, især biler. Så det var en anbefaling. Så er der nogen, der spørger, er det dig, der har lavet introen til Her går det godt med Peter Falktoft og Esben? Det er faktisk Jonas, der lavede beatet, og mig, der mixede det, fik sounden ud af det. Men ja. Der er folk, der gerne vil have, at du skal rappe kinkyfætter på orange. Det får mig til at tænke på, om du har aldrig rappet. Du har aldrig rappet så meget som strofe, har du det? Nej. Er det sådan en mantra for dig, eller kommer der nogensinde bare sådan tre linjer? Det er bare ikke min ting, altså. Det er ikke det, jeg gør. Så er der en, der spørger, hvad sker der med alle de ubrugte tracks i de der pølser der, vi laver? De ligger der bare til en eller anden dag, eller hvad fanden. Jeg synes også, det er okay at øve sig. Mm-hmm. Altså, hvis ikke man pølser at udgive alt muligt. Og... Hvor mange tracks tror du? Hvor mange tracks der ikke er kommet ud, tror du har lavet? Det ved jeg ikke. Jeg ved, jeg har udgivet noget der minder om 500 sange eller sådan noget. Ikke med, jeg tror suspekter på omkring 100 eller sådan noget, men jeg tror jeg har været med til at lave 500 sange eller sådan noget. Jeg ved ikke hvor mange jeg har
lavet, som ikke er blevet til noget. Men jeg har været, altså, jeg har været i studie hver dag, mere eller mindre hver dag, i 20 år nu. Så det må, der må være en del. Så er der en, der spørger, hvor mange studier vi har haft. Eller hvor mange du har haft, er det jo så? 1, 2, 3, 4, 5. Det er det femte. 5 studier. Altså, der tæller jeg også det hjemme hos mor og far med. Ja. Og det, som jeg byggede derhjemme, da vi lavede elektropladen, der lavede jeg også meget derhjemme. Og sidste spørgsmål, vil jeg sige. Hvad for en kunstner vil du allerhelst lave et beat for? Hvad er din drømme? Det må godt være i udlandet, internationalt. Eller beat til. Hvad er drømmen? Det ved jeg sgu ikke. Det går jeg ikke at tænke over. Jeg har ikke, jeg tror ikke, jeg går og jeg tror ikke, jeg har sådan noget længsel for at komme alle mulige steder hen. Jeg kan godt lide at være her. Jeg kan godt lide at lave suspekt musik. Det jeg føler mig hjemme. Det synes jeg simpelthen er verdens bedste afrunding, Rune. Vi ses. Ja. Tak fordi I kiggede med. Tak for spørgsmålene. De var rigtig gode.